Og til, men der står ikke så meget, der står ikke så meget om deres tidlige historie. 1986. London Europris. Så lavede de købte en 85% andel i London. European Airways. 87 fik de en connection fra Luton, Amsterdam til Bruxelles. London European opflyttede jul og Royal Air Europe. Michael O'Leary. Så ham der Michael O'Leary, han har vist med det, han har været i 1987, han var med næsten fra starten. Så ham der Michael O'Leary har været der siden 1987. Så 1990 gik de efter sådan en low-fare model, som Southwest Airlines virkelig lidt sådan. Så men der er altså alligevel starte et stort skridt og starte sådan en enkelt gammel propelfly, og så få lidt, og så får det koster mange, mange hundrede, altså de der Boeings koster hundredvis af millioner. Hvordan de har fået så mange rejser, så mange penge for det. 1992. EU er dereguleret luftfartsindustrien. Dobling af Nasdaq. Så der er det service til Stockholm 1992. Stockholm, Sandefjord, Torp. Til Stockholm, Oslo. Bagvæs ved Paris. Bruxelles. Altså hvordan de har fået penge. Så med de så 1998 fik de nogle flere penge. De puttede en 2 milliard dollars ordre på 45. Det er så 1998, hvordan de har fået skaffet 2 milliarder dollars. Det var så 14 milliarder kroner. Men det kan være simpelthen, det var et eller andet mærkeligt, de har lånt igennem kapitalfond. Det er lidt mærkeligt. Han har været dygtig til at skaffe ham der Michael O'Leary der. Han har været dygtig til at skaffe en masse penge. Han har haft nogle gode kontakter. Så noget kapitalfolk. De har masser. De betaler ikke rigtig noget skat i Irland, de der virksomheder. Så der er sådan nogle kæmpe kapitalfond, sikkert i Irland. Hvor han har fået 2 milliarder for det. 14 milliarder. 45 helt nye Boeing 737-8, så næsten 40, det er jo så ikke dem, de flyver rundt, de er jo så, skulle så være 25 år gamle, jeg tror ikke, de har nogen af dem tilbage, men det kan jo så se på deres fly, når man klikker, om de har nogen af de her, der er 20 år gamle, så er der nogen af deres oprindelige fly, men det tvivler jeg ikke på. Så 2.000 online booking. Så 2001, der bestilte de lige 155 fly. Altså 45 koster 2, så er det 6 milliarder der. Hvorfor har de fået 6 milliarder dollars for? Det er jo så 30-40 milliarder. Og så de har så fået dem leveret i løbet af 8 år. Fra 2000 og 2010, så faktisk nogle af dem kan faktisk godt flyve stadigvæk, altså sådan nogle, de er jo så 13 år gamle. Altså hvis der er nogen af de der Boeing 737-800, som er 15 år gamle og sådan noget, så er der altså nogle af de der 155, hvordan hulen de har fået skaffet, ja, 3 gange det er 6 milliarder dollars, det er så 36, 40 milliarder kroner. Hvor har de skaffet 40 milliarder fra? Så hvor har de skaffet så mange penge på? Simpelthen, det er jo så ikke for at beskylde dem for noget, men det går som, det ved jeg ikke, om det er brugt til hvidvaskning af penge, eller på den mærkelige måde. Så hvor de får, man skaffer ikke bare lige 40 milliarder, altså. Der kan altså ikke lige låne 40 milliarder nogen steder.
Og så har de også købt, så købte de også, altså skaffet en masse penge. Så mange penge, de jo ikke tjent 40 milliarder, de kunne ikke tjene så mange penge. 2003 så købte de det der Boss Airline for KLM. Så 2004, ham der Michael O'Leary. Ryanair, 10 år siden, og kampen med Ryanair. Så slås de sammen og mistede 3 milliarder millioner. Så stiger deres... fra 10 millioner passagerer til 22 millioner. 2006, så var de købt det der irske nationale, det de prøvede 2-3 gange, det der Aer Lingus, irske nationale flyselskaber, de prøvede at købe dem 2-3 gange og sådan noget. Altså hvor de får alle de der, skaber alle de der mange penge fra. Så 2007 ville de starte sådan et long haul til New York og sådan noget. Det blev så nok ikke til noget. Forsøgte jeg at købe det der Lingus igen. Ja, det er så deres første fly der, altså hvordan man starter i 1985 med sådan et gammelt nej, det kan jeg så ikke gøre en derfor, fordi det er så dokument. Jeg starter med sådan et 15-sæders fly i 1985 og vokser op til 500 airliner. Altså bare på 15 år, de vokser op og bestiller fly for 40 milliarder der, og 2000, starten af 2000, hvordan? Jeg kan ikke lige skabe 40 milliarder, eller så bare 7 milliarder, så. På 15 år, man kan ikke gå fra et fly med 15 sæder på 15 år til at bestille for 70 milliarder kroner fly, 155 fly, så meget tjener man altså ikke på at flyve med sådan lidt let der. 1991. Men de så nok købt, men de havde andre fly dengang. De har så fået an mod de gamle fly. De har så ikke været splinter nyt. Der mangler så også meget mere historie, hvilken fly de historisk har haft. Men det kommer måske længere ned. De har også noget gamle ATM. De har nok købt en masse ældre gamle fly til billigt kontant til en god pris og sådan. Og så har de så kørt det der koncept med, at det er så lufthavne, der ligger, de kan forhandle gode priser på landingsafgifter og sådan noget, der ligger lidt væk fra bycentrum, plus nogle gamle, lidt ældre fly. De har så ikke brugt de der Boeing-fly altid, men der er jo sikkert, jeg har kun læst det en gang jo. Så lidt 2010'erne, gamle Boeing 37-200. Så de har været i gang mange år. Island, men det er jo at de har fløjet for dobling Island. Der står noget med vulkanudbrud på Island. Så de har fløjet til Island en gang måske. Så de så nedlægger jo, altså når ruterne ikke giver sådan overskud, så nedlægger den. Det er nok derfor, de ikke flyver, for det ikke har givet overskud. Så de flyver jo ikke for sjov skyld til Island. Men nu er det så store firma, så det kunne også bare gøre deres rutenetværk mere spændende og lave nogle ruter til Cairo for eksempel 2 gange om ugen. Det kan godt være, at de taber en lille smule, men det kan selvfølgelig nok, hvis de har 10 ruter, de taber penge på. Det gør så deres andre ruter dyre. Men jeg har sagt, jeg har ikke fløjet 30 år. Jeg ved ikke, hvordan det foregår nu. Så de så løg, de mistede, coronavirus-pandemi, de mistede lige 1 milliard pund.
eller milliard euro. Det er så 7 milliarder. ...2020'erne. Kom det der covid-pandemien. Der tabte de altså milliard. Tabte 1.000 millioner dollars. Det er så 7 milliarder, så du kan se, at jeg bare tabte så dollars. Ikke. Og det er så euro lige pludselig, så tabt næsten 1.000 millioner dollars. Det er 7 milliarder, så det tager det mange penge, jo. Så hvordan det er gået 2022. Det tal er ikke kommet nu. Så du ser, deres passager også faldet voldsomt, jo. For 160 millioner passager til 30. Så de skal jo tilbage der til over 100 millioner passagerer, som bliver bare der mange år siden. 2016 skal de tilbage til over, langt over 100. Så de kommer op på de der 130-40. Altså der, de har jo fly til, og de skal have så mange der. Men 120 og 160 millioner passagerer for at have overskud over 100 millioner. Så de kan jo ikke lave overskud med kun halvdelen af passagererne. Så det vil sige, at de propper flyet totalt jo 96%, 95% af deres fly er fyldt. Og det er simpelthen, fordi de sælger pladserne til sådan nogle, til hvad som helst næsten. De sælger deres sæder til sidst til næsten hvad som helst jo. Så man kan få sådan nogle helt vilde, billige priser. Så er der alt det der kritik af Ryanair og deres måde, de ansætter personale på og sådan noget. Dårlig kundeservice og alt muligt. Så altså, hvis man køber en flybillet til 500-600 kroner, man skal ikke forvente første klasse service og sådan noget. Det koster også 300 kroner at gå ind og spise en burger, en cola og sådan noget på Café Europa og sådan noget. Så jeg ved ikke, om der er en liste over deres gamle fly og sådan noget, men der er jo sikkert skrevet bøger om det. Der er jo skrevet, der er jo sikkert nogle bøger. Om det kan man så søge på Amazon eller sådan noget. Ryanair Books. Ryanair The First Years eller sådan noget, et eller andet, der er nok skrevet. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at læse for sjov skyld. Altså lavpris EasyJet og Wizz Air. Skal også. Det er deres største base i London Stansted. Så jeg kunne sagtens flyve London Stansted til til Cairo og sådan noget. Også til Tel Aviv og sådan noget. Det er mærkeligt, at de flyver Milano til Tel Aviv. Der er der flere, der vil flyve fra London til Tel Aviv. Så. Så det er så landet af Marokko og sådan noget. Så de altså flyver ikke til flyven til nogen Nordafrika. Jeg kan jo sagtens flyve dertil. Til Cairo og Alexandria op til Tunesien og altså kunne så ikke flyve 5 gange om ugen, jeg kunne bare flyve 2 gange om ugen. Så derfor får lavet startet nogle ruter op i Nord. Der er mange fra Nordafrika også, der flyver derop. Jeg kunne bare flyve 2 gange om ugen og sådan, altså bare der er noget forbindelse. Så der kommer de jo ikke i gang med det marked. Så kan jeg også flyve, ikke nu noget krig, men jeg kan også flyve til Rusland selvfølgelig, til Moskva. Så mangler hele det marked, de kan flyve langt der. Fra
Milano, eller de er så glade for Milano, du så bedre flyve fra Malta, eller Malta kan de flyve mega langt helt ned syd for Sahara. Eller fra Malaga kan de flyve nærmest, fra Malaga kan de nærmest flyve helt dernede til Elfenbenskysten. 3.500. Så 3.500, hvis det er det der. Hvis det